Victor Vincent. I blokbjørne Hector Vincent Jaron fra Cuba. Og i rødbjørne Allan Vensgaard og Aarhus Kirke. Og her er han fra top til to. En mester. 24 år og bokset 224 kampe. En mand for det professionelle game, men som kubanerne, de fleste kubanere, vælger han at blive i amatørsporten. Løfte sit land, løfte nationen, løfte sin idræt. Og nu skal han gøre det her i Aarhus Stadionhal. Første omgang. En fremragende åbning fra Allan Vester. Uimponeret går han ind. Der fik han lige et vift af en venstre hånd. Og så ser vi så Vincent komme ind i sin rytme. Og udmærkes bare igen Allan Vester. Godt dybt arbejde. Stykke arbejde, han laver her Allan Vester. Men det er renheden, enkelheden, tyngden for kubaneren, der går udslaget i øjeblikket. Igen. Splitter paraderne. God uppercut. Man kan godt svare igen af Allan Vester. Og det er en farlig krog. Han hiver frem der. Står godt. Slår godt. Og det får unægtigt Vester på KH+. Og ikke noget at sige til det. Svarer igen her. Jeg tror, han har fået et problem med Ken i Lima. Dahl vurderer, det er ikke så alvorligt, så han tilkalder lægen. Det er bare en lille... Han er olympisk udvinder i 1996. Det lige man vil lige sige, at det er en mindre drift. Han er også olympisk i 92. Nummer 1 på verdensranglisten, har bokset 224 kampe og tabt i 14. Og det er fremragende kubansk arbejde. Dækker sig godt og får så ind og slår kontra med venstre og højre. Kommer ikke rigtig igennem der med højre hånden en gang. Allan Vester, men ellers sidder det i paraderne. Der svarer han igen. Godt op og stå, bare op og stå. Væk med den, væk med den. Ja, Ivan Lima væk med stolen. Konsekvent herre.
Det har han altid været. Han var der også på Rashid Laval. Men her er Taiwan Mester bagud efter første omgang. Mod den kubanske OL-guldvinder Hector Vincent. Ja, det er en dårdans, han næsten udfører. Svært for Taiwan Mester. Hvor går han hen? Jeg trænger meget i ringhjørnet. Jeg prøver igen at nyde enkelheden i kubanerens arbejde. Kubaneren godt ind. Fremmer med 1-2 stød. Gode kombinationer. Igen. Og så er det helt korrekt, der bliver talt. Opståelige betænkelige miner hos Ivor de Lima. Så skal vi lige kigge på den flænge, som Allan Vester pådrog sig i første omgang. Og der var det, at han godt kan fortsætte bagud her midt i anden omgang. Rammer igen rent. 1-2. Sidder perfekt. Peter Dahl kigger på skaden. Ja, de Lima vil have ham den anden vej rundt. Det er svært at komme væk fra de kombinationer. Det kommer hurtigt og sidder præcis. Og det er et flot fighter, Allan Vester. Han bliver der. Går modigt ind på halvdistancen. Udfordrer kubaneren. Der er teknisk overlegen. Det er rytmisk opvisning fra kubaneren. Laver simpelthen synkoper, går ind midt i melodien, midt i rytmikken og rammer som her. Og resignerende Allan Vester sætter sig ned. Hårdt medtaget og ud i boksen. Han har vokset 60 kampe og vundet. Tager du den der? Jeg skal lige kigge på. Nej, det kan blive værd. Du går den forkerte vej. Du starter på godt. Luk øjne, luk øjne. Ja, han forsøger Allan Vester, ser vi. Kører du sikkert dobbeltparader, så kører du kroppen. Det kan så godt, kubaneren. Og det rammer rigtigt. Og vi hører de Lima, som man kan se i venstre side. Forlader ringen. Kompetent. Konsekvent. Træner. Og tredje og sidste omgang. Klart forspring til den kubanske OL-guldvinder fra Atlanta, Hector Vincent.
Det smider kubaneren finter og slår venstre hånden og får så en ud af rytmikken og slår højre hånden rent fra den venstre. Igen. Musikkubanerne gør det, de skal. Gør det rent. Gør det enkelt. Ikke så mange dekadarer. Den musiske punktering hele tiden. Bokser som en Romario spiller fodbold. God højre fra Vester. Har haft held med den et par gange, når jeg slår den første gang. Og direkte. Jeg kan ikke rigtig skade, jeg kan ikke rigtig genere kubanere. Det er åben handske fra Vester. Det rammer han stikket godt. Han er rystet. Vincent er ramt. Igen. Og det koger her i stadionhallen. Igen. Godt arbejde fra Allan Vester. Ja, det er trampen. Og det er hårde, kontante afregninger. Sidste mand betaler. Vester færdig. Bliver talt ud. Kommer ikke op fra det dybe stød. Midt i virvaret. Midt i kaoset. Midt i træfferne. Som han selv fik til at havle ind på kubaneren. Blev han pludselig ramt. Fanget af et dybt stød. Og erklæret færdig. Men modigt fascinerende af Allan Vester her. Og ned. De kan deres job, de kubanere, det må man sige. Og igen den afsluttende sekvens. Det dybe slag, der fælder Allan Vester. Med den hånd. Erkendelse fra Ivar de Lima over mod kubanerne. Men godt arbejde. Også fra Allan Vester med en sikker sejr til Hector Vincent.